Men når først der er fløjtet op derude, så skal vi slå ihjel for 3 point. Det var sgu fantastisk at få debut i går, og fantastisk at se mange folk på stadion også. Fantastisk atmosfære og sådan nogle ting, så var det selvfølgelig ærgerligt, at vi ikke kunne få 3 point med. Men mega dejligt at kunne trække trøjen overhovedet første gang i Superligaen og sådan nogle ting, så det er jeg sindssygt glad for. Der bliver kigget på mig, kan jeg se. Ja, jeg tror, det er dig, der gør det. Ja, men det, jeg er jo enig på mange punkter. Det var fint at få debut i hus. Skuffende, som det forløber, ikke? Ja. Alt i alt, så jeg vil gerne gøre det om igen, hvis vi fik chancen. Men sats på, at det bliver bedre på søndag, ikke, Hansen? Jo, det tænker jeg. Nu er vi i gang. Ja. Så er der kun én vej, det fremad. Så bliver det kun bedre. Yes. Det er jeg sikker på. 100%, som de siger. Det er fedt at komme i gang. I sekvenser så det lovende ud, og det er selvfølgelig det, vi skal forsøge at bygge videre på indtil de kommende kampe. Ja, jeg tycker at vi spiller det bra i første halvlek. Som terrengene ser, at ja, jeg tycker at vi så potentialen som vi har i laget. Og det gjelder at ja, spille en hel kamp på det viset, så kommer vi vinde flere fotballsmål. Vi var inde i store eller mange perioder af kampen rigtig gode i vores fase 1 og vores fase 2 spil. Vi mangler bare at kunne ligesom kreere chancerne til sidst, og vi tog rigtig mange positive ting med, altså rigtig mange gode sekvenser, hvor vi faktisk også skal kunne kreere mere, men det må vi gøre på søndag. Selvfølgelig tage nogle af de ting med, vi var gode til, men vi er nødt til at blive farligere, og vi er også nødt til at sørge for, at de skal bruge flere tilløb for at score på os, fordi det er det, det handler om, og det var det, vi var for dårlige til i går. Nej, jeg er sikker på, at vi kommer til at være bedre, også på den sidste tredjedel, med relationerne imellem spillerne nu. Ja, vi var 5 nye, så jeg tænker, at jo længere tid vi får spillet sammen og lære hinanden endnu bedre at kende, og jeg tror allerede, at man kan komme til at se en forskel fra i går og så til på søndag, med at vi lærer hinanden bedre at kende, når vi ved, hvor hinanden løber hen, og så er jeg sikker på, at det bliver bedre derfra allerede. Vi håber selvfølgelig, at der kommer lige så meget støtte fra lægterne på søndag. Det var mega dejligt at se alle folk, der mødte op. Det er det. Fantastisk. Tak for det. Det kan du sgu pisse sådan et interview. Det er du bare sat, så det er du. Ja, jeg har bare varmet op.